Hej, mit navn er Bettina, og jeg er blandt andet elevansvarlig her i Normal. Og lige nu der er vi på udkig efter de nye elever, der skal starte hos os efter sommerferien. I dag er jeg på besøg i en af vores butikker i Odense, hvor Mia arbejder. Mia er vores andenårselev, og jeg tænker, skal vi ikke prøve at se, om vi kan finde hende herinde? Kom med. Hej Mia. Hej. Dejligt at se dig. Jamen i lige måde. Hej, hvad er du i gang i her? Jamen, vi har jo lige fået en hel masse lækre nye varer hjem til det her Ja Tak til Japan-tema, som vi skal til at køre i butikkerne. Spændende. Ja. Det ser godt nok også spændende ud, hva'? Ja. Og nogle fede farver og sådan noget. Jeg hedder Mia, og jeg er elev her i Normal i Vestergade, Odense. Det bedste ved at være elev i Normal er, at vi får lov til at lege med varerne. Altså, vi kan lave de her mega kreative varepræsentationer. Og så får du også rigtig meget mulighed for at afprøve det, din butikschef også går og leger med til hverdagen. Hvad er du i gang med nu, Mia? Jamen, jeg skal til at tage et billede af det her podie her, og så skal jeg dele det med alle mine kollegaer inde på Inspirationsvæggen. Ja, Som det er var den en her god app, idé. vi bruger til at vidensdele. Drømmen er jo helt sikkert at blive souschef i en af vores butikker, og så derefter vil jeg gerne blive butikschef. Det næste, jeg skal nu, det er op og afløse i kassen, for det er jo også en af de her opgaver, vi har som elever, så vi ligesom får prøvet noget forskelligt. Man skal vælge at blive elev i Normal, fordi at de giver så mange muligheder. Altså bagefter kan du for eksempel komme på rejseholdet, hvis det er det, du har lyst til, eller du kan blive souschef, eller også bygge ovenpå at blive butikschef. Så der er rigtig mange muligheder i det. Nå Mia, hvad er så næste på din to-do-liste i dag? Jamen nu skal jeg simpelthen ud med pap. Det er jo også en af de opgaver, vi har her i butikken alle sammen, at der bliver jo lavet rigtig meget pap, når vi laver de her podier. Tusind tak for i dag, og tak Selv fordi tak. jeg måtte få lov at komme og se, hvad du laver sådan i løbet af en dag her i din butik i Odense. Ja. Det var en fornøjelse. Så have en rigtig god dag, og vi ses. Jamen i lige måde. Hej. Hej.